Okay, så kører vi. Nu? Og det er så Lenny igen her. Det er sætter videoen ind på YouTube. Mark. Det var ham, der vandt. Nemlig. Ja, det var mig, der vandt. Nu skal vi så se, hvem der vinder. Og vi har projektuge den her uge. Det er stort. Men så er det bare at høre musik og... nemlig. Men altså, nu handler det om at ligge arm. Det gør det, ja. Det er der, hvor jeg vinder. Okay, er I klar? Lenny, er du klar? Er jeg klar? Er du klar? Ja. Jeg er fuldt klar. Og så skal I huske at jeres arme lige. Okay? Ja. Er I klar? Vi er klar. Er I klar? Ja. Vi Er I klar? skal lige have hænderne op på bordet, Mark. Vi skal lige have den op på bordet. Ja. Er I klar? Ja. Er I klar? Ja. Er I klar? Ja. Nu! Hvorfor er det altid mig, der skal? Ja. Er det spændende, det er spændende. Nej, nej. Hvor er der satan? Det ser ikke ud til, at det bliver uafgjort, det som sidste film. Eller gang, eller så videre. Jeg har lovet, jeg vinder sådan noget. Det er i hovedet. Jeg fik dig, mand! Who's the reigning champion? Det giver lige hånd. Det er det gode stil. What? Ej, det der. Ja, det er dårlig stil, det der. Dårlig stil. Okay. Men jeg vandt. Det gjorde du i hvert fald. Sejren er reduceret. Ja. Bare fordi du er sådan en svensk, Mark. Sejren er reduceret. Det er fandme godt lavet. Det er det. Du må se den. Ja, nemlig. Det er nok færdig nu. Og så kan vi lige se kameramanden. Han skal lige have noget credit. Sådan der. Altså, kameramanden, han skal altid være mystisk, så... Ja, okay, men kan du så... Vi smutter, vi ses næste gang. Sluk den.